Hej, velkommen til Muskelshowet. I dag vil jeg fortælle jer noget om muskler og sener. I vil blandt andet lære noget om musklernes funktion, hvordan musklerne fungerer, kost og de negative påvirkninger af stoffer. Vi vil fortælle om de 3 forskellige muskler i kroppen: glatmuskulatur, hjernemuskulatur og skeletmuskulatur. Skeletmuskulatur er den tværstrømmende muskulatur, som der beskytter organerne og skelettet. Skeletmuskulatur er de eneste muskler, som du selv bestemmer over, hvorimod glatmuskulatur og hjernemuskulatur er automatisk. Skeletmuskulatur kan også fungere ubevidst. For eksempel kan din krop begynde at ryste. Glatmuskulatur bliver styret ubevidst. Den findes omkring tarmene, i mavesækken og i øjets regnbuehinde og andre steder i kroppen. Hjertemuskulaturen findes kun i hjertet, hvor den arbejder sammen med blodcirkulation. Hjertemusklen er tværstribet og er ikke underlagt videnskontrol. Nu vil vi fortælle jer lidt om kost. For en sund kost skal du huske at spise varieret. Det betyder, at du skal spise meget forskellig mad. I stedet for morgenmad, frokost og aftensmad skal du spise ca. 6 måltider om dagen. Selvom man spiser 6 måltider om dagen, er det dog vigtigst, hvad man putter i munden. Her kommer 8 kostråd fra Ernæringsrådet nu. Spis frugt og grønt 6 gange om dagen. Spis fisk og fiskepålæg flere gange om ugen. Spis kartofler, ris eller pasta og råbrød hver dag. Spar på sukker, især fra slik, sodavand og kager. Spar på fedtet, især fra mejeriprodukter og kød. Spis varieret og behold normalvægten. Sluk tørsten i vand. Vær fysisk aktiv mindst 30 minutter om dagen. Her er et billede af madpyramiden. Når man træner, nedbryder man musklerne. Derfor skal man opbygge den bagefter. Det gør kroppen automatisk, men man kan hjælpe den på vej ved at spise ordentligt. Det vil sige, at man skal indtage proteiner og kulhydrater efter træning. Kulhydrater hjælper med at opbygge musklerne hurtigt, hvorimod proteiner hjælper på længere sigt. Det vil sige for eksempel, at man ikke bliver øm næste dag.